Som en del af Kion Group tilbyder Bauli EMEA med hovedkontor i Italien mere end blot gaffeltrucks. Etableret som en ny organisation i 2018, er den dedikeret til at levere de pålidelige og robuste Bauli gaffeltrucks sammen med et højt serviceniveau i Europa, Mellemøsten og Afrika. Vores trucks kombinerer europæisk ingeniørekspertise og design med en omkostningseffektiv produktion. Vi har et erfarent internationalt team dedikeret til at sikre din succes. Solid kvalitet er grundlaget for vores succes. Når du vælger Bauli, kan du forvente en velfremstillet gaffeltruk, der sikrer pålidelighed i enhver materialehåndteringsoperation. Sikkerhed er vores topprioritet, hvilket sikrer din beskyttelse i enhver applikation. Bauli gaffeltrucks leveres med CE-overensstemmelse, hvilket garanterer din peace of mind nemt og ligetil og til en overkommelig pris. Bauli EMEA har fokus på øget fleksibilitet. Vores trucks er klar til brug. De er tilgængelige fra vores europæiske lager og kommer med ukomplicerede løsninger, skræddersyet til dine behov. Tilgængeligheden af gaffeltrucks og reservedele, kombineret med nem ordrebehandling, sikrer hurtig levering. Vores kunder kan stole på vores forhandleres ekspertise. De yder professionel service og support i mere end 50 lande i EMEA-regionen. Oplev det enkle og simple. Oplev styrken. Bauli. Vi gør materialehåndtering enkel.